nu går vi lidt tilbage i tiden, ja. Men vi har lavet det under temaet, Henning, at hvordan var det nu, det var? Ja. Og du startede jo din vormandskarriere i 1950. Ja, så var jeg hjemme jo. Ja. Så jeg blev konfirmeret. Ja. På faster i Tokkelstrup. Ja. Og det her, der er vi en tidspunkt. Min far havde en lille ejendom på en 20-tal eller sådan noget. Men det kunne han jo ikke. Han havde ikke nogen stand på det, og han kunne ikke være hjemme, hvor han skulle være ude på landvejen. Så det endte jo med at hver tirsdag, så skulle han jo på Marksalen ude i Nykongen. Så der har jo gjort ret ude hver tirsdag. Så der skulle han jo ude. Og så det var mor, så var det mor og så mig, der skulle passe en jord, og vi har ingen forstand på noget. Og jeg ser det også med, at de to heste, vi havde, dem kørte jeg løs med. Og så smager jeg på Kasperen, og så købte jeg det her over af Sølhøj. I Stubkjøn. Og der flyttede de over til 1. maj. Og jeg blev kommet mere den 16. april, men her på derværende tidspunkt skulle jeg ud og tjene, og der kom jeg op til en gård af Knud Balle, og vi går til Magle, og skulle hjælpe ham i stallen, for han var jo dyrvenlig. Han havde jo dyrskuddyr med tyre og køer. Så der kom jeg op og var i halvt år, men så skulle jeg også hjem. For det der med bilerne der, det var mig jo. Jeg skulle ikke gå derud på en kor. Så var jeg klar på at være deroppe i det halvår der. Der fik jeg lært mig, og det har jeg siden haft gavn af. For jeg har også haft mig med bønder at gøre siden jo. Men så kom jeg hjem. Men så kunne vi alligevel ikke rigtig komme til resten. Så jeg blev jo så sendt ud til en gang til, så der kom jeg ned til Christian Christen i Sløsrup. Og der var jo sådan der med ungdom. Dengang der var jo både piger og kærl på gårdene. Og så nærbehuset der, de havde jo en flok børn. Og så var så en pige der, som jeg så fat før, som jeg har levet med i mange år. Men hun gik så hende og døde jo. Vi blev altså gift. Og hun tjente sig på det tidspunkt. Hun blev ude på... Nej. Hun tjente på Kalinallandskjern. Sammen med Sonja Hansen, som stammer ned fra Brandsløkke. Og vi her, de to piger, de arbejder godt sammen, og jeg kommer så stadigvæk sammen med Sonja og hendes mand, som bruger Ulyster. Nå, men vi bliver så gift, og så fik hun noget arbejde udlykker ude på vaskeriet Thor. Så der cyklede hun så ud og kom hjem med en anseelig god løn dengang. Jeg kan ikke lige huske, men hun fik i hvert fald, at hun tjente nogle flere penge, end jeg gjorde derhjemme. Så det kunne jo ikke gå. Så var det sådan, at nogen har sat til mig. Jamen altså, så vil du købe dig en billigere, så kan du køre videre med den. For her havde jeg jo ikke miler til, så jeg kunne overtage på tingene, og vi var fire børn jo, så jeg kunne ikke bare give mig noget. Og der har jeg jo sådan en købekontrakt, som jamen, den var da fint en gang, men det var jo en hvad skal jeg kalde det, synes jeg, at det var en dårlig købekontrakt af ens far at lave til hans søn, som skulle via på en måde. Og på den måde, den blev lavet hos Unyste. Ikke Bøllum Thomsen, men Sten Møller. Der bliver han lavet ud.
Og det vil sige, at jeg skulle de 6.000 for bil og forretning, at det kørsel, som jeg fik med. Og det bestod jo af, at køre det med til Brandenmærkeri og Husum og så til Nykøbing. Perfekt. Så kunne jeg køre træer til Kjellige Torvær fra Ølhøllenskoven. Og de 6.000 kroner, dem kunne jeg afdrage med 500 kroner om året. Det var jo en gammel mand inden, hvis det var en, jeg havde på betalt for den regning. Men det blev så lavet, så hvis jeg indførte år, hvis jeg havde opgave ikke ville have med det at gøre, så skulle den gamle tage tilbage igen uden noget som helst. Og jeg havde fået den 500 kroner, eller jeg skulle betale det for 500 kroner, det husker jeg ikke lige, men det har jeg papir på. En eller anden historie, ja. Men så var det svært, da jeg havde kørt lidt, så kunne jeg se, at det var jo ikke rigtigt. Jeg kunne kraftigt ikke leve det der, jeg skulle finde på noget andet. Så var det jo også, gjorde varsmålen og snakke med ham, for det sagde jeg, at vi har på alt det arbejde. Og han siger, jamen også, hvis du lægger på tipler på din vogn, så kan jeg garantere dig op i 4 år. Det lyder jo spændende. Så det fik jeg så lavet. Det vil så sige, at det blev så ikke på den. Fordi jeg fandt så en anden mand til. Jeg fik byttet til med tipler på. Men det var noget gammelt år, så det var ikke ret længe, så fandt jeg en Scania Vabis, som jeg tilhører en af Larsen over i Vistnes. Og der på det tidspunkt, hvor det med Larsen er oppe, han er det. Så, og der var jeg også på Smeo, som jeg særfører med et spilværk. De byggede tipler, så der fik jeg så bygget tipler på den bil. Og så var jeg først kørende på, det var ikke nogen value over, men det skulle det ikke være, fordi jeg kørte jo kun lokalt. Og den kunne jeg trække særligt med mig i tomgang og de små gear, så jeg ved ikke hvad. Så det var lige bilen til sådan noget som det her der. Og så det var det ikke så et år eller to. Så fik jeg sgu en til, maven til. Og den fik jeg bygget tipler på ude i Nykøbing. Så han blev Danielsen. Og det tror jeg sær til dig sidst, at det her giver 11.240. Ja. Så var jeg kørende. Men med det sidste, så var de der 4 år jo gået. Er vi så hen ved... Ja, det... så er vi kommet op til den 64 jo. Ja. Så Gerardsen, han skulle så her noget andet og lave. Og fusionerer så lidt med at få en hjælper, for han er jo blevet en ældre mand. Han får så en ingeniør, Dahl, i det firmaet. Og de byer på noget arbejde og får en masse arbejde på Sjælland, inde i Karlslund og Hundi og Ishøj og der med udstykning. Det var jo, der blev der udstykket huset særligt med noget, det ved ikke. Så der kører vi så meget, vi vil derinde. Men der kunne jeg ikke rigtig styre det, så det blev jo så sødt, så den gamle har ikke rigtig kunne mere. Så der har sødt det, og så er det Pisak, og så var han jo arbejdet på Pisak, og der fik vi så også noget, men så blev det jo, de jo og trykke os med priserne, vi synes jo ikke, vi fik ret meget på det i forvejen, men så, da det var Pisak, så skulle det være endnu værre. Så begyndte jeg at køre på Henning Sørensen, og som slutte ind derovre Grein, ja. Som en stor mand, men en flænker mand, og hans kone snakkede jeg samtidig med, at jeg træffede hende. Kører vi på dem i nogle år, hvor vi sagde med at sige, så begyndte vi også at køre Sverige, og så kom jo så
Skjoldby ind i billedet, og så kørte det jo også bare derude. Ja. Der er jo hent meget igennem så mange år. Ja. En af de ting, du har nævnt ved tidligere lejlighed, det var jo helt tilbage fra sneplov og grusbræer. Ja. I det. Ja, det var så hjemme ved min far jo. Ja. Ja, derfor så gik der jo nogle år der. Jamen, jeg gik til 65, hvor jeg så far han blev uvenner med i Vejmand. For det var jo Christian Østen, der var Vejmand, da jeg var hjemme. Og så kom I Vejmand til at overtog det. Og han var jo meget ung. Og far han var så blevet lidt ældre jo. Så jeg kan ikke vide, hvad de vil blive uvenner over. Det husker jeg overhovedet ikke noget. Men så kom Christianisten til at køre, og han kører jo så til 65, da jeg får min nye bil, og der kommer Ip, så han opdager, at jeg har fået en helt ny lastvogn, og spørger, om ikke det var noget for mig at få den sneplov igen. Og Christianisten han var jo også ved at blive en gammel mand, og han havde jo kun to benzinbiler, og det var jo efterhånden blev moderne med dieselvogn, jo. Der kunne noget mere. Så der var det, så jeg startede med at få sneplavn igen. Og grusbræer har jeg så aldrig haft selv, eller sandvogn. Men alligevel, de oprindelige grusbræer, som var udviklet ja. Med de forhold, ja. Var jo med en udendørs remtræk. Ja, men det her vi jo, så, mens jeg kørte derhjemme, ja. Det hjul, det satte jo på nogle vandvogn. Det er på det værste baghjul. Det pælte vi jo ikke af under om sommeren. Så... Nej, jamen det var sgu... Og det var jo sådan en... Faktisk ligesom en gønnesprejer jo. I dag. Ja. Der bliver trukket med at... Gardang. Trækket det her. Der lå jo også... Vi er langt fremme i årene, men alligevel... Ikke længere frem, end du måtte jo erhverve dit kørekort på et tidspunkt. Ja. Det var jo lidt specielt at skulle til køreprøve. Og... Ja, det var specielt. Det. Mm. Jeg har ikke rigtig hørt nogen andre, der har prøvet det på noget imod. Nej, det var jo hos Thyssen i Sarskøbing. Ja. Og der var lidt med at komme frem og tilbage af det her, hvordan man nu klarede det. Jamen, det var jo så, at og så forløbet havde jeg jo været med til syn med bilerne derhjemme, når vi skulle have en anden bil. Så jeg kendte jo Thyssen. Og som følte jeg, så siger Harald Hjemme, så du kan sgu godt køre bagefter, hvis det her er det. Han kender dig jo, så. Så det løb vi an på. Så derfor så kom jeg til at køre bilen derhen, og så var det så Thyssen, der stod ude på Forsov derved. Kom. Nå, Henning, du er allerede selvkørende. Ja. Og det var så, da vi så endelig her på kaffen, og han har på cigaren, og vi har på teori, og jeg har bestået, så fik han at skrive ham mig en sæt, så jeg kunne få lov til at køre lovligt hjem. Ja. Og så kom kørekortet på dagvedrøv. Så var det så, jeg far har holdt hjem med Les Kævler på Rønner op til Vordingborg, eller Mads Nø, til imprægnering til telefonmaster. For der kører vi mange op. Der var jeg hjemme, så han læste, og så sagde jeg, så kom hjem og har fået det her papir, så sagde han, nu kører jeg til Vordingborg. Nej, du må hellere med dig. Nej, så nu kører jeg selv. Og det gjorde jeg. Men jeg vil godt indrømme, at det gjorde også, da jeg kom hjem i her, så vidt en hel del, inden jeg kom over Storstrømsbroen. Den tur, den klammer jeg så aldrig. Nej. Nu, ikke for at vende tilbage til alt i vinter, for det skal vi jo ikke. Men da bilerne der, da du overtog og var hos din far, komforten var jo ikke så stor inde i... Nej. Der var jo en ekstra lygte udenfor, og den satte op på forsmængden, det er bærer ved jo. Ja,
Men der var jo lidt med at skulle se ud af vinduerne og gøre lidt der. Ja, det har vi jo enten stang indlys, eller også det har vi jo skubtørslæs med sprit og brændt. Tak. Ja. Vi har sgu ikke nok andet og varme. Nej. På nogle måder. Ja, men altså sådan der, gennem årene, så skulle vi også have skiftet et chauffør ud, for vi kunne ikke regne med, at de sådan blev hos mig altid, selvom vi havde haft nogen, der var, har været på, der så 33 år, det er det højeste. Men så var jeg engang op til høst, at mange af mig, så havde jeg også set i avisen, og så ringede så også et par stykker, og der var så blandt andet en hen fra Sølvstad. Og så gav mit kører, så sagde jeg, at det må du godt, godt, men jeg synes, at det er lidt langt væk. Ja, men det gjorde ikke noget, han skulle nok komme. Og så siger jeg så, at det er sådan set også det her. Her i høsten i hvert fald, der overnatter vi med bilerne normalt hen i Nørskov, så passede det sådan set meget godt. Ja, men det var meget fint alt det, så vi blev enige om, at han skulle komme mandag om morgen. Klokken 6 skulle han være på Bæsgaard. Og hvordan blev der 6, og der kom ikke noget, hvordan blev der lidt over 6, og der er en vogn, åbne drejer, der kørte med dig. Her var kørt, og der blev hen og kniven halv 7, der siger jeg til min kone, nu kører jeg også, for der kommer der ikke nogen. Han var sølst, der sagde det. Nå, jeg kørte derhen, og da jeg er ude på Ullandbakken, der kommer jeg så til en cykel. En herre med gul arbejdstøj. Og der slog den mig, at du ved, om det var ham. Så, men jeg kørte jo så stadigvæk til Nasko, og da jeg kom derhen, så ringede jeg hjem for at høre, om hun har hørt noget. Ja, men nu har jeg set sådan en mand der, og har sendt ham afsted. Og har kørt med et pul afsted, så jeg sagde, så skulle nok komme, jeg havde mødt det i øvn. Nå, men han kom der, og han fik det også til Nasko, og fik det sig af, og jeg var så kørt, vi mødte ud på vej. Men der snakker vi så lige øjeblik, og så siger jeg så, nu når du har læst, der kører du bare tilbage igen til Nysted og får læst på LMF. Og så vi kører lige frem og tilbage derop, og det gjorde vi. Og dagen han gik, og så blev det sådan mod aften, og så Ole og jeg, vi pushede op, og vi er jo bedt sammen hele dagen, så vi læste, og så kom her, så siger jeg til Paul, det var Paul, der var mesterlivet dengang. Ja, nu når han har læsset, så vil du bare sige, at han kører derhen, og så kommer vi. Vi er kørt hjem, spiser han bare kører Nasko, så kommer vi. Og så, det gjorde vi, kørte så også derhen af, og så kom han jo op til, ja, vi så så ikke noget til ham. For han har så ikke været kørt der, Ole, jeg vil kørt. For der, så Elvis, min kone der, hun skulle hen på, så når hun kommer til her, så holder han så der ved kirken. Og så holder hun så også, for det var politiet deres derfor. Så siger hun så til dem, at der var noget sådan særligt, at hun kører. Nej, du kan godt køre, for jeg har bare sagt på mig på, men det ved din mand jo. Han har sagt på mig, at jeg skulle læse på. Og så kører hun jo. Og så hun kommer hen, og vi går derhen og venter, og der kommer jo ikke nogen. Og venter, der kom stadigvæk nogen. Så bliver vi en køre. Så vi kommer til her til kirke igen, jo, så stod bilen der. Så kommer jeg ind til købmanden og spørger, om der har været en mand ind og låne telefonen og snakke med ham. Ja, om der har været en ung mand ind og låne telefonen og har været en taxa. Det ser jo sgu af mærkeligt. Men så vidste vi da det. Så gik jeg da ud og nødlede sig i bilen. Så prøvede jeg at starte, der var ikke noget vand. Så kunne vi lige godt tage bilen med hjem, jo. Så det gjorde, og vi kom hjem og snakkede lov til. Og stod vi der med læs, og vi har stadigvæk nok til at køre med dig. Men ja, det blev jo sandsigt. Det var på ret før, vi gik i sandarbejdstelefonen. Det var så ham. Og meget kære af det, for det har fortalt historien med, at han var i gang med at tage kørekort. Men han har ikke nogen penge, og køreren vil ikke køre mere før han har tjent nogen penge. Og så
Fønne har lige chancen, jeg har kunnet tjene en udlænder til, så burde det køre godt. Og det kunne jeg godt se det gå i, og det var også noget, vi havde det blivet større først, der var med at udkøre. Men han var ked af det, og han sagde, du hører ikke noget fra mig, jeg skal ikke have nogen penge for den, der var her, for det har været ulejligt for dig, nu står du stadigvæk ikke har nogen penge. Så jeg har aldrig hørt fra ham, og han kravte mig for penge, men jeg har snakket med ham efter. Og han har kørt godt, og har kørt mange kilometer. Ja. Eller jamen, jeg har da haft mange på gode og dårlige. Jeg havde en, det var en sjov mand. Og Guldborg, kraftig fyr. Og det eneste har jeg ikke kunnet være, jeg kunne ikke køre bil. Det gik nogen uden en forvogn, men en pejnsvogn, det var altså kun. Og der har kørt, så bygde jeg op fra betonen. Og på det tidspunkt, der byggede de det der Jysk hen i Majbo. Det er bagved Falk og telefonhistorierne der. Så der skulle vi rykke ud på landvejen, så det hernede, og det var ikke særligt. Og han drak ikke bare om dagen, men når jeg kom hjem om aftenen, så der skulle jeg også bare på. Og konen, hun kom og hente ham. For det her, hun vidste jo det, hvis der var særligt, han skulle bare ind og køre hjem. Så hun satte ud bilen og ventede. Og så han drog bare, og en kasse ikke noget, så køber vi færdig hjem en kasse til. Og hun sagde troligt og ventede, og så siger han, så jeg tror, at jeg tager og kører hen og læser forvognen af, og så læser, ja, det er på pejsvognen, det gav jeg så op for mig, så er jeg den foran i morgen. Så sagde jeg, det gør du ikke. Hvem skal jeg fortælle dig det der? Jamen, jeg har sgu ikke gerne på det. Han sagde, nej, men nej, så får du aldrig nogensinde det, at rykke mig i vogn. Nej, men altså, han kunne ikke rykke. Så han var ikke der ret længe. Men den aften, den sidste dag, han var der om aftenen, der kom konen, og så hentede han. Men så vi tager sgu en kasse øl til, for det er, jeg skal ikke op og køre i morgen. Han var tørstig, men han drak altså ikke om dagen. Men han fik altså, jeg har 10-15 bager ved Molden, når jeg kom hjem. Så hvorfor har vi flere gode historier med? De nye tider kom jo, ja. Og du var hurtigt fremme med at få telefonen med i bilen. Ja, det var jeg meget tidlig, for jeg var min første på Lolland Fastrup. Der fik en telefon i bilen. Der var svært ikke ret meget værd, men jeg havde en telefon, og den kørte 27.000. Og blev monteret ind i Valby, og det tog 2 dage. Og fyldte det her pøvse. Ja. Ja. Nu har vi talt meget om bilerne, og hvor du har kørt hen, men du var også foretagsom og fik anlagt et større garageanlæg. Ja. Der kunne passe til virksomheden. Ja. Det var til 35 år siden. Altså, jeg kunne ikke være der hjemme, hvor jeg boede. Der var ikke plads, og så havde vi begyndt at høre. Det var parkeringsplads, men der var vi ikke høre. Det var ikke garageplads, det var en parkeringsplads. Og der måtte vi ikke høre. Så var det, så jeg snakkede med min nabo der, for der var grav grus dernede bagved, det var de så færdige med. Så der var sådan en stor plads, og så købte jeg så det, og det blev sådan en anden mål, så der var lige sådan lang, og jeg købte det jo. Og så fik vi garage på. Og den var stor dengang, men han blev. Fordi vi kan dårligt komme ind med bilerne, der var tæt. Vi har fået tæt på 2 porter, så det er det sted, vi kan komme ind med bilerne. Men da du anlægger det der, der har du jo også en nabo. Ja. Pludselig nok var I 2 vognmænd ved siden af hinanden. Ja, det har vi jo så været altid her i øvel. Han kom først jo. Han købte jo først. Og da jeg så kommer der ud, og så det kunne have ikke blivet, så vi skulle være 2 vognmænd der ved siden af hinanden.
Og men han kørte jo gris og græsture. Og sådan noget, og jeg kørte jo alt muligt andet. Det eneste vi sådan set havde til fælles, det var så lige i høsten, så roerne jo. Vi skulle ligge og kæbre. Ja. Men i det store hele har det ikke været nogen som særligt problem med kørsel. Det var meget værre, end da jeg købte et år der, med at jeg ville spærre ham ud. Og det her, men så der var grusgrav, der var der lavet en vej der, Lars, det skæld ind til ham. Og der kørte han på på staden, og kunne have kørt rundt om sin ejendom. Så det var fint nok. Men jeg oplever det kunne han ikke rigtig lide. Men jeg sagde, jamen vi laver en aftale fremover, at du passer mig en vej lige ud, og så kører du der, ligesom det var din vej. Jeg kører også der, men du passer bare en vej lige, og det har gjort lad os sige, der har været nok siden den tid. Så det har været godt nok. Og så... Ja. Og nu er du med til at gennemføre et generationsskifte igen? Ja, det har jeg så. Så til sidst så kunne jeg ikke se og høre, var ikke for godt. Så kunne jeg ikke engang passe telefon til sidst, så må jeg opgive. Og det, ja, jeg vil ikke sige, at jeg har betrudt det. Og du har lagt mere end 4 millioner kilometer bag ved dig? Ja, det mener jeg. Ja. Ja, det skal ikke lære omkring. Ja. Det... Og jeg har ikke været involveret i nogen større topic. Nej. Nej. To små, hvor det sådan set var min egen skyld begge gange. Den ene gang, det var inde i København. Jeg havde været i Frihavn og læse. Og så på det tidspunkt der, der havde vi jo ud til Prinsvognen i Håndtag, vi skulle dreje på, når vi havde tomvogn, når vi havde halvlæs og hellæs og til bremser. Og så kom vi ind til Blinklys, og der jeg ville sgu over. Men et par biler foran mig, de ville ikke over. Så kunne jeg ikke nu høre. Så dem skubbede jeg over, så vi kom over alle sammen. Fælles hjælp. Ja, men og jeg havde så, da jeg kunne have mærket pejsvognen, han skubbede mig jo. Ja. Så lige så over, jeg hørte, så røg jeg jo og fik slået en tast, så det var ikke nogen, der opdagede det. Og så måtte jeg jo tage skylden for det jo, så min forsikring måtte betale. Men der var ikke nogen folk, der kom til skærme, de var pisse sure, for det var lige op til sommerferien. Så de to mennesker, de har ikke nogen bil kørt på sommerferien. Nej, sådan er det jo. Ja, og så der anden ulykke, det var nede ved Sorø. Jeg skulle læse noget inde i Sorø, men jeg var lidt tidlig på den, så var jeg jo altid godt kunne lide at køre på det mindre veje, sådan ser man lidt omkring, hvor ikke jeg normalt kom. Så jeg havde taget småvej fra Næstbjerg og så ved Sorø. Og holder der og skal ud på Sorøvej. på en lille vej. Det er lidt større der, men jeg kan ikke dreje ud, for jeg er på egensvognen med, så jeg skal over midten af vejen, så jeg holder og venter på, at der kommer en bil, som jeg har set. Og han kom det også, men der skete ikke skete væk, men jeg kørte bare lige ud i siden på den. Så røv lufttanken på det hele af ham, så han kunne ikke bremse. Så han kørte et par kilometer derude, og inden jeg fik støbt den, så kom han gården tilbage. Og vi snakker om det, men det var også min skyld, for jeg har lige mistet min værste dør. Det var sådan set, hvad der skete med mig, så jeg kunne køre hjem igen. Uden dør. Det er de to ulykker, jeg har været til. Og så er jeg en gang. Men det var med tiblad. Det var ude på en gård, hvor bundmanden har kommet og irriteret mig med at snakke. Hvor vi går og stiller og kommer på tiblad. Og så er det på plads, og så går jeg ind og starter og skal tippe. Og hvad sker der, så er jeg på at lukke op på alle 4 skruer, så der, det røg jeg helvede til. Og på den her gik hjem, og så kunne jeg også læse mit lort af jer selv. Ja. Udviklingen har været stor. Ja. Fra du startede med din første dieselbil, der havde du en oliepris på 17 øre. Ja. Og så har vi jo
dagspriserne i dag, 2015. Ja. Men i et, du omtalte for lidt siden også omkring det generationsskifte, at nu er udviklingen også gået så stærkt, så de 8 biler, der står i din søns garage, det er jo også fint nok. Der er ikke andet, selvom du ikke kan og må køre mere, så er der heller ikke andet, end du kan starte. Nej, det er kun en, jeg kan starte op. Ja. Og der er så kun 6 til uger. Altså. Ja. Nej, men... Men det er ligegyldigt. Altså. Det er kun en, jeg kan starte og køre ud med, som ja. Jeg nu gør. Jeg rører ikke om, altså, men den, jeg kører med derude, det er trukken. Og jeg, så, jeg rører ikke bilerne mere, for jeg skal ikke have revet sidstband. Det er jo kraftigt over 1000 kroner, hvis jeg får kørt det der. Ja, det bliver man ikke populær på. Så jeg rører ikke bilerne. Men Og alle de andre, det skal jo kort til at få startet dem. Ja. Og man skal have mange certifikater i det. Også det. Men det har jeg så også en del. Vi siger tak, fordi du ville fortælle os om, hvordan var det nu, det var? Ja, tak for det.